Välkommen till receptionen. Hej, jeg kommer fra Ekstra Bladet. Det er fordi, vi vil høre, om der er nogen inde hos jer, der kunne have lyst til at tale lidt om den her ældste håndbog. Kan du vänta ett ögonblick? Ja, det er fint. Nå, vi har forsøgt at ringe på heroppe hos Jehovas Vidner og deres hovedkontor her i Holbæk, som faktisk er hovedkontoret for hele Norden. Jeg ved, om de er i gang med at diskutere, om de vil lukke os ind. Grunden til, at vi er så ihærdige efter at få dem i tale, er fordi vi har fået fat i sådan en ældste håndbog, hedder det, som er nogle guidelines og nogle regler for, hvordan de ældste i menighederne rundt omkring skal håndtere forskellige situationer. Jeg ved, om der bliver lagt på der. Jeg tror ikke, der kommer nogen. Halløj, hej. Hej, der var det lidt. Ja. Vi havde lidt teknisk. Ja, men det er så fint. Nå ja, hvem taler jeg med? Du taler med Manne Schief. Jeg er journalist inde på Ekstra Bladet. Okay, ja, jeg tror vi har sendt jer ganske mange oplysninger allerede, så I er velkommen til at, hvis I har ytterligere spørgsmål, så er I velkommen til at sende dem på nyt. Okay, så vi har ikke lige mulighed for at komme ind og snakke med jer derinde der? Nej, beklager, det går ikke. Noget af det, der blandt andet bliver beskrevet i den her håndbog, er, hvordan der i Jehovas Vidner er en intern domstol, som man egentlig skal rette henvendelse til, før man kontakter myndighederne, også i sager om for eksempel overgreb på børn, hvor det bliver beskrevet, at forældrene har ret til at kontakte de sekulære myndigheder, altså det vi i Danmark kender som politi og anklagemyndighed. Det er derimod noget, man ikke vil straffe forældrene for at gøre, altså hvis de går uden om Jehovas Vidners egen domstol. Der er blandt andet en ekspert på området, der udtaler, at det her i virkeligheden kan være nok til at få frataget titlen eller stillingen som et anerkendt trossamfund, fordi det egentlig bryder med dansk lov og den underretningspligt, der er, hvis man er vidne til overgreb på børn.